Velkommen, Dizzy, Mizz, Lizzy. Super. Godt at se jer, og tillykke med jeres nye livealbum, som gjorde, at vi kunne få jer logget her ind i studiet. Det er vi rigtig glade for. Hvorfor et livealbum? Altså, hvis man godt kan lide at gå til koncert, så kan man godt lide at gå til koncert. Altså, faktisk har vi jo lidt en tradition for det. Ja. Er det ikke tredje eller fjerde gang, vi har gjort det, faktisk? Jo, altså bandet fungerer klart bedst, synes jeg, ude på scenerne, ikke? Og vi har jo haft en vanvittig sådan, genkomst, og haft så mange sindssyge koncerter med det sindssyge publikum, så vi tænkte også, at det var både fedt at dokumentere, samtidig med at det også fedt måske at lave en slags souvenir for de her mange gode koncerter, vi har været ude at give. Både til jer selv og til ja, det kan man sige. Ja, og til lytteren, skal jeg sige, til fansene. Den hedder Livegasm, og udover det selvfølgelig er sådan lidt et ordspil på Mindgasm, et nummer på jeres nyeste plade, så leder det også tankerne hen på noget andet. Altså, er det sådan en slags klimaks, lad os kalde det, at stå der på scenen? Jamen, det er vel det handler om. Det kan man godt sige. Altså, ja, det er det jo. Altså. Ja. Altså, jo, altså, vi har lavet albummet, fordi at vi synes det var faktisk ikke meningen, at vi ville have lavet et livealbum, men vi fandt ud af, at vi havde en masse gode ting. Vi har jo optaget alt, hvad vi har lavet i løbet af sommeren, og fandt ud af, at vi havde en masse gode ting, vi kunne samle sammen og lave et godt livealbum på. Så, og vi synes selv, det er blevet super fint, så hvorfor ikke Livegasm? Er det simpelthen der, I har det bedst? Ja, det er det vel. Altså, det er, når vi står på scenen, og det hele eksploderer, ikke? Altså, det er der, vi rigtig lever, ikke? Det er jo lang tid siden jeres første koncert i Valby, når I husker tilbage på den 89 i ungdomsklubben, ikke? Jo, ja. Det er så meget. Jeg har nogle meget fine billeder af dig her. Ja. Yes, klar det andet er. Ja. På et tidspunkt så kommer der sådan en fin, jeg ved ikke rigtigt, du går på en eller anden særlig måde, jeg ved ikke lige. Jamen det handler, at jeg har jo allerede der kigget på alle mine egne helte, som var det, der hed puderrock dengang, ikke? Europe og sådan nogle der, det var, så skulle man se sådan ud. Så skulle man gå sådan der. Ja, ja. Yes. Hvad var det for en oplevelse dengang, da I skulle på scenen? En meget nervøs oplevelse, tror jeg. Ja, det var det. Jeg synes, det var frygtindgydende. Ja. Jeg var lige ved at kaste op, kan jeg huske. Og det var virkelig, de 40 mennesker, der var der, det var virkelig mange. Det var det. Ja, altså, vi var da helt vildt nervøse. Det kan jeg huske. Ja. Jamen, det var også første gang, vi ligesom skulle ud og vise, hvad det var, vi kunne. Nu har vi siddet jo i en garage i lang tid og prøvet, ikke? Ja. Nu skulle vi ud og vise sådan noget. Jeg ved ikke, om man kunne se det, men vi har jo lavet også sådan en lille trappe foran med sådan en tæppe ned, og hvor man kunne gå op på og sådan noget. Altså, det var meget, meget, meget lille sted, men vi synes, det skulle store være... Store drømme på det lille sted. Præcis, ja. Nå, men altså, og drømmene var jo berettiget, har det jo vist sig. Men hvordan har I det så i dag? Altså, er det bare, nu skal vi bare ind og spille, og det er cool? Og det nej, det bliver det jo aldrig. Der er stadig noget spænding på, ikke? Det skal der også være, jo. Ja. Men man er ikke nervøs på den måde i dag. Jeg synes, man er mere spændt, ikke? Og man skal ind og... Ja, måske nogen, hvis det er den første koncert i en lang række, man har haft pause i noget tid, og sådan, så kan man måske være lidt nervøs, ikke? Men jeg tror måske, det der er den store forskel, der er en taknemmelighed, og der er en forståelse for altså, det der med at stå foran så mange mennesker, ikke? Og især det der, man får tilbage, og ikke mindst, når de begynder at synge med på sangen og sådan noget, ikke? Ja. Det har jo, altså, der er en taknemmelighed. Jeg er jo på besøg hos DR. Vi har et meget voldsomt arkiv, også med jer. Ikke? Nu har I været, det her det er jo faktisk nogle af jeres egne optagelser. Vi har noget fra et gammelt DR-program, som jeg lige skal vise jer nu. Det handler lidt om, hvordan I har det med den her berømmelse, som ligesom fulgte med i starten. Det der hysteri, der er omkring vores koncerter, det kan godt blive sådan lidt irriterende, hvis det bliver alt for meget. Ikke? Det er ikke særlig sjovt, og hvis man er træt, og man er lamt hjemmefra og sådan noget. Og så lige husk at skrive 50 autograf, og så siger man nej, og så bliver man fuldstændig stemtet, fordi man er kanonhøjrød, ikke? Så hvad? Ja, der var sådan, de der fans, de var også lidt, også lidt irriterende nogle gange, eller hvad? Men sådan har I det jo ikke. Nej. I dag i hvert fald. Jamen, det her det er også noget andet, for det her det er jo det er filmet i sådan noget midt-90'erne, hvor det ligesom var vores, du ved, ungdommelige prime, og sådan noget, ikke? Så der vi er jo helt tilbage i der midt 90'erne, hvor præcis. I lige var launchet. Hvor det var lige virkelig fløjet afsted, og det var grunge, og det var... Jamen, det var bare en helt nærmest bevægelse, eller hvad man nu kalder det, ikke? Altså, og det, der fik vi jo oplevet også teenage-hysteri, fordi vi var jo ligesom de nye
teenage-idoler også. En ting er, at det var rockmusik, og det var for drengene, men der var også nogle, der var også nogle lidt sødere ballader med, så pigerne var også med, ikke? Så det blev også sådan noget teenage-noget. Det er måske det, du virkelig snakker om i det der gamle interview, det tror jeg. Ja, det tror jeg. Og vel også fordi det kom så voldsomt, var det svært at håndtere, tænker jeg. Altså når man var ude at spille. Og... Jamen, jeg kan huske nogle episoder, hvor vi blandt andet første gang, vi var til det der Grammy Awards eller dengang. Ja. Vi gik ned af strøget dagen efter. Der var det virkelig crazy, kan jeg huske. Ja, ja. Det brød vi sgu ikke om så meget egentlig. Nå, det var for voldsomt på en måde. Altså man kunne ligesom ikke slukke for det, sådan at man tog hjem-agtigt. Altså, det var sådan... Nå, ja. Hvad er så forskellen, hvis I så ligesom skulle se på jeres sådan, det at være ude og være live osv. dengang og så i dag? Hvad er den store forskel på Dizzy dengang og i dag? Altså man kan sige, fordi at vi har tilhørt en eller anden tid engang, så der er helt klart noget nostalgi knyttet til det for mange, ikke? Og det er ovenikøbet så kraftigt, at man ligesom, der er mennesker, der har investeret følelser i det, så det har de jo stadig med i dag, når de hører de her sange, så der sker et eller andet der, ikke? Så det lever bandet også af, når vi er ude. Det er jo klart, at vi kan ikke stille os op og spille 80 minutters ny musik, vel? Det kræver, at vi spiller de gamle sange, og det gør vi glædeligt, fordi vi ved jo godt også, det er det, der er. Billetten ind til, vi kan få lov at spille. Ja. Så lad os lige se et klip, hvor I netop spiller faktisk noget af det nye, det fra Tinderbox i sommer. Nu sagde du til mig lige det her med, at nostalgi og jeg hænger op på en eller anden måde sammen. Men det her, det er faktisk det sidste ekstra nummer til den her koncert, og var det også til en række del af de nye numre. Ja, og det er jo et nyt nummer. Ja. Altså, hvordan er det for jer at kunne slutte af med det? Altså, man kan sige, at vi er heldige i, at det nummer faktisk blev et lille rockhit, ikke? Så det er jo det nummer, som mange af dem, der kommer og hører os, kender. Så det er en god ting. Og den anden ting er selvfølgelig også, at vi gerne vil ligesom slutte af med et nummer, som måske betyder noget ekstra for os, fordi det er det nummer, folk ligesom går videre. Ud i aften, ud i natten til, ikke? Og det har været meget oplagt, og det har vi gjort mange gange sluttet af med måske vores allerstørste nummer, som nok er Silver Flame, og den har så folk ligesom, du ved, gået videre med den i hovedet. Ja. Der er vi jo smarte nok, ikke? Så de skal sgu hellere have sted med en af de nye, ikke? Så det er jo... Nå, men det ville man jo heller ikke kunne, hvis folk ikke havde den samme veneration for det nye. Altså... Det er rigtigt, altså, så vi er, altså, det er jo skide... Igen, vi er skide taknemmelige over, at de godt gider det nye. Ved vi jo godt, at I er dygtige musikere, alle tre, men altså, er det bare at stille sig op og spille? Altså, hvor meget arbejde ligger der bag at kunne lave sådan en præstation som en koncert? Altså, man skal lige øve et par timer, ikke? Og du sagde også, inden vi kom ind, at det var I blevet lidt bedre til, ja, det der med at øve. Ja, det er rigtigt. Nej, altså det kræver jo lidt. Altså, at vi er jo også meget sammen, kan man sige, og øver meget sammen og spiller meget, ikke? Ja. Det tager det ret alvorligt. Vi er også disciplinerede, synes jeg faktisk, ikke? At vi ved jo godt, der er et ansvar, så det skal også være i orden. Ja. Blevet lidt mere voksne. Ja, det kan man også sige. Okay. Ja. Ja. Til gengæld kan man også overøve, det har vi prøvet før. Så bliver der noget mærkeligt ned, eller hvis man er for overøvet. Altså. Ja. Men går det aldrig galt? Jo, selvfølgelig går det galt en gang imellem. Det er bare ikke så tit. Bare sjældent. Det er jo så meget rart. Jeg vil gerne slutte med et klip, og vi har igen gravet i arkiverne. Og ja, det kan godt være, at I er ved at blive lidt træt af mit graven i arkiverne her. Men jeg synes faktisk, det er meget fint. Det er også i starten af jeres karriere, hvor I sådan skal sige noget til jeres fans. Der er ikke noget, I kan sige til jeres fans. Jo, vi vil gerne sige tak til vores fans, fordi I bare støtter os simpelthen bare så godt, ikke? Ja, du har sådan ikke, kan der komme væk? Jeg bare sige en ting, Brian. Stay heavy, mand. Længere, stay syre. Oh, yes. Oh, du kunne ikke lade være. Nej, med far for, at I aldrig gider at komme tilbage. Så synes jeg, at det var en hyggelig måde at slutte det på. Dejligt, jeg havde lyst til at komme og tale lidt om det der med at være ude og spille live osv. Og jeg håber, I har lyst til at blive hængende. Fordi jeg har planlagt en lille quiz til jer.
om live, om nogle af jeres store forbilleder osv., som lige tager en 5 minutters tid til slut i udsendelsen. Hyggeligt. Er I friske? Ja, fedt. Så ses vi lidt senere.